Juliette Malou fra Troense Kajakklub. I dag vil jeg gerne vise, hvordan vi rengør en kajak efter brug. Vi starter med at skylle dækket, det hele her. Beholder lurerne på. Skyller kajakken og godt nede i cockpittet. Og skyllet alt salten af. Så vender vi kajakken rundt. Og når vi skal tømme kajakken, så tager vi det ude i spidsen, så vandet det løber ned bagved og ud af cockpittet. Stiller vi bunden. Og her ved svær, så løfter vi det lige op, så vi kan få det tømt for sand og småsten. Men aldrig tryk ned på sværet, aldrig tryk det tilbage, fordi der går en stålwire her fra sværet og op til styreboksen. Og den stålwire, den kan man bukke, hvis man svinger det ned. Så skyller jeg op i cockpittet igen, fordi hvis der har været sand i kajakken, så har jeg lige hældt det hele op, da jeg tømte for vand lige før. Så nu skyller jeg lige, så der ikke er sand op ved lårstykkerne. Og så tømmer jeg den lige en gang til. Så skal kajakken tørres, så den ikke ligger og drypper ned på de andre. Så vender jeg den op. Nu hvor jeg så har vendt den op, så tager jeg lige sværet op, og det gør jeg her i styreboksen. Så den op. Så skal den lige tørres ovenpå. Og så tager jeg lurerne af. Vi kigger, om der er vand, om den skal tørres dernede i. Tørre hernede i cockpittet, eller hvad hedder det, i rummene, hvis der er kommet vand dernede. Og få tørre nede i cockpittet. Og lige tjekker heroppe om kanterne, om der er noget sand. Det er der ikke. Når vi så er færdig med kajakken, den er blevet vasket og den er tørret, så lader man lurerne blive af, sådan så de kan lufte, mens den ligger inde til så den er klar til næste gang den skal ud over. Så mangler vi bare at få skyllet vores grej, det vi har brugt, så lige få skyllet salten af. Der er det vigtigt, at man får skyllet spraydækket, fordi når salten den tørrer ind, så virker det mange gange som små nåle, der simpelthen kan perforere stoffet, og så er det ikke vandtæt mere. Så det skal skylles godt. Gerne både indvendigt og udvendigt. Men især udvendigt. Og lige sådan med pagajen, især her i låsen, fordi det kan I til. Gerne lige give den lidt massage med vand.
Og det var det.